prøver at holde op til alder, så skal ikke holde op til den tid. Ej, jeg lover for, at det går ind og får det top. Ej, det er ikke rart. Det er du ved. Ej, falder det. Jo, fordi så hænger han på mig. Det kunne være fedt. Er det vildt? Ja, det er fedt, at der er op til sådan. Så kravl ud af. Kan man det? Ej, så vælter han da. Det gør han ikke. Ej, nu skal vi da ikke følge mig. Stige vil du ikke. Jeg har også prøvet det. Ja, sådan. Så prøv at fortsætte, så alt det frem til. Jeg vil ikke. Det her, det er jo det, jeg gør mit fra. Jeg holder om på det. Nej, det er ikke klart, det der. Det ved jeg jo langt op. Velkommen med min øl, der han. Tag lige min øl med. Tak. Du er kun halv. Kom nu! Jeg giver ikke. Jules, Kom nu op, du er kommet så langt nu. hold da. Du skal helt op i toppen. Trum. Jeg har jo faktisk lidt. Fuck, det er ikke noget, mand. Er du sindssygt? Du kan komme længere op. Prøv at tage spise sammen nu. Prøv at gøre. Jeg kan lige længere op, så. Ej, nu. Jules, du er ikke helt op. Jeg sidder og krasker sammen der. Krasker sammen? Ja. Så vælter han. Ja. Skal vi gør det ude af græs? Vi gør det ude af græs, så vælter vi bare rundt. Ja. Nej, det er sygt det der. Fuck, det er sygt det der. Det er lidt af. Ekstra sige. Ej, du skal have noget. Ja, jeg vil ikke se det heroppe. Ja, næste ting det er så kravle op ind i den. Næste ting det er kur, det var sådan noget. For 2 sekunder nu. Skal du vide, at det er for langt op der. Så tager du ikke den. Det kan man ikke på den her måde. Det er sådan lidt ved. Hvad er du ud her? Jo, du kan så. Du er gymnastik, mand. Knækker der på en nakke. Du kan godt, Alex. Du vil gerne. Ja, det er altså. Prøv lige at slappe sammen nu. Det er rigtig selvmord, en gang i. Det er bare stige-show, det her. That's fucking head. Hold op, nu. Det er vildt, det er nok. Maglen, Alex. Maglen. Good.